4-årig dreng er blevet påkørt af en flugtbilist uden for Kolding. Akutlæge Pernille og kollega er på vej. Og barn, lårbensknogle, synlig dreng. Hvis så lille et barn har ligefrem brækket i ben, og der er synlig knogle, så har der i hvert fald været påkørt med stor hastighed. Der skal meget til, før man brækker et barneben. Unge mennesker kører dreng ned undløbet, så det er flugt. Det er vigtigt, at vi kommer hurtigt til skadestedet hensyn til eventuel blødning fra det her åbne benbrud. Og så i det hele taget at få stabiliseret barnets kredsløb. Kan du tage et par ja. Hvad med dem der? De flytter sig fandme ikke. Det er noget af det værste. Skadestedet det befinder sig langt ude på noget, der hedder Trallenæs. Vejen derude er smal og snoet, så vi kommer ikke så hurtigt frem, som vi nok gerne ville i forhold til ulykken, der er sket. Men det er jo vilkårene. Det er en lang vej. Så er de stukket af ind i skoven. På den måde. Er du far, at de kom i gående? Ja, vi kom gående op her, og så kom ja. Vi pirouetter her også. Hvad hedder han? Han hedder Kim Holfein. Kim? Ja. Alfheim. Nu begynder at blive lidt slappere. Han er ikke blød nu. Så. Men han er kvik ellers normalt. Han får ikke medicin. Nej, han har ikke fået medicin, men han er helt åben. Ja. Goddag, lille ven. Goddag. Jeg har lukket døren og har varmet op herinde også. Jeg lægger mærke til, at han er meget kold, og han bliver selvfølgelig rigtig hurtigt kold, når han ligger i grøftekanten. Men derudover kan det også være tegn på, at hans kredsløb er påvirket, og da vi får lavet yderligere undersøgelser på ham for at måle hans puls og blodtryk, kan vi også se, at han er påvirket svarende til, at han har en grad af kredsløbschok. På Bispebjerg Hospital i København er narkosesygeplejerske Ane kaldt til skadestuen. Jeg får at vide, at det er en ung fyr, som kramper, og jeg går selvfølgelig hurtigt til skadestuen. Han har taget noget MDMA, faktisk temmelig meget, følge vennerne. Og vi får at vide af ambulancefolkene, at han har taget noget ecstasy-lignende stof. Vi ved faktisk ikke præcist, hvad det er, og vi ved heller ikke, om han har kombineret det med noget andet, noget alkohol for eksempel. Kom noget. 1, 2, 3. Umiddelbart har han fri luftvej, men han er ikke kontaktbar. Jeg giver ham lige noget ild på en maske. Det må du meget gerne. Den må vi bare lade ringe. Der kan han ikke være ordentligt. Er du vågen? Ja? Hallo? Jeg trækker meget overfladisk. Der er i hvert fald respiration deroppe, men hernede er det svært at udføre. Vi ved ikke, hvor påvirket han er, om han vil blive mere og mere påvirket, og med det blive mere og mere bevidstløs. Så vi forsøger hele tiden at tale til ham, for at få et indtryk af, hvor bevidst han er. Er du vågen? Hallo? Det kan have store konsekvenser for dem, at være bevidstløs og måske ikke engang kan opretholde en normal vejrtrækning. Det er potentielt livsfarligt. En mand har kørt tværs over en rundkørsel ved Kolding. Akutlæge Santa er på vej til ulykkestedet. Ja, manden dårlig. Okay. Nå, 8 km lige ude. Ja, det tror jeg da på. Han har været en overkørsel. Da vi kommer kørende, så kan vi se, at det er nogle spor af en personbil lige over rundkørselen. Hej. Hej, hej. Hvordan er det sket? Jeg kigger på bilen lige med det samme, når vi kommer på skadestedet, for at koble det sammen med, og hvad kunne det ske med passageren, og hvilke skader kan det påføres. Du har ikke haft sil på. Men kan du huske, hvad det skete? Jeg kan bare huske, at det var noget skade. Han er noget chokeret, men han er vågen, og han kan ikke huske, hvad der skete. Men han kan godt nok huske, hvor stærk han kørte, og han kan også huske, at han ikke havde sele på. Kan I lukke døren på anden side?
Og det første, man skal gøre, det er at have sådan en speciel halskrave på, fordi det er ret stor risiko, at man har pådrejet sig en skade svarende til rygvævlerne, og specielt svarende til halsvævlerne. Nu får du sådan en halskrave her på, ikke? Men han er meget kraftig mand med en stor hals, og vi har noget besvær at få den til at passe. Kan det ikke gøres lidt kort? Den er altså for bred. Den kan ikke lave sig andre numre. Vi skal lige stramme lidt. Han er ikke helt tilfreds med os, at den klemmer, og jeg kan også godt se, at den passer ham ikke ret godt. Den er ikke lige hans. Vi har ikke tomme nogen større nogen, altså. Fordi vi bliver nødt til at stabilisere på en måde. Prøv at slappe af i hovedet, ikke? Prøv at slappe af i hovedet. Du kan ikke huske, hvad det skete. Han er, som sagt, en meget kraftig mand, så det kræver noget tid for at stabilisere hele hans bryg og hele krop, og for at få det tilpasset sådan, at han har også forholdsvis behageligt, fordi han er der vågen, og vi er nødt til at og ikke en ekstra skade eller gøre noget værre end det er. Må jeg lige tage armen her? Du skal have lagt et lille drop. Selvom han ser vågen ud og umiddelbart det, vi kalder stabil, så frygter jeg alligevel, at han kan både have et skade på sin rygvivlerne og også nogle indre blødninger.